Og vi tager en vejrudsigt her fra København. Lettere at skyde, men vi kan se lidt blå imellem skyerne. Skal jeg være helt ærlig, så har jeg det faktisk ikke særlig godt. Som I kan høre, så er jeg pisse snottet og blev det for 2 dage siden eller sådan noget. Og det bliver bare ikke bedre. Det bliver heller ikke, det bliver lidt værre, men ikke så slemt, at jeg ikke tager ned og træner nu. Sammen med Philip hen i Norge, fordi lille announcement. Jeg er begyndt ude i Norge både at træne, men også at coache. Så grund til, at jeg flyttede til København, det er selvfølgelig fordi, at der er en masse fede centre herover, sådan at jeg kan begynde at personligt træne folk. Og i Aalborg, der sidder Fitness World bare på markedet, og der skal du være ansat af Fitness World, og det havde jeg ikke lyst til. Så derfor, det var en af grundene til, at jeg tog herover. Plus at jeg har lyst til at prøve at bo herover. Men hovedsageligt, det med personlig træning. Og heldigvis er jeg kommet ud i Norge, og det er også der, vi skal ud og træne nu. Med Philip, det er leg day. Og damn, vi er næsten på punktet, hvor at ledene begynder at blive ømme. Og hvis de er det i morgen, så træner jeg ikke i morgen, så skipper jeg den træning. Et emne, jeg snakkede med min klient Nikolaj om her for nylig. Og man skal træne, når man er syg. Og jeg tror virkelig, det er individuelt. Og det handler mest af alt omkring at lytte til sin krop. Så der er nogle helt nøgle signaler, man ligesom kan lytte til. Så for eksempel, når det er under forkølelse influenza, er dine leder sådan nogle muskler ømme og ømme, uden du har trænet dem. Så er det nok et tegn på, at du ikke skal gøre det. Er du bare snottet, måske en lille smule hovedpine, så prøv at komme afsted. Hvis det ikke går, jamen for fanden, så har du fået lidt motion. Så kan du bare cut it short og gå hjem, hvis du kan mærke, at det gør mere skade end gavn. Så skal man træne, når man er syg? I don't know. Nogle gange, andre gange ikke. Lyt til kroppen. Virkelig, vær ærlig over for dig selv. Gør det her mere skade, end det gør gavn. Og hvis det ikke gør, så træn. Og hvis det gør, så lad være med at træne. Men, ikke mere snak. Nu skal vi hen i Norge. Men svække, det kom på folkeskolen, hvor der var en, der faldt på det. Og han var den eneste, der brugte det. Han var den eneste, der kaldte mig svække. Vi er ankommet til Norge, og vi er klar til noget ben. Jeg har aldrig trænet ben før. Og vi har holdet her. Philip. Teams. Svække. Svetch. Og Jesper Langen. Ja, yes, sgu da. Jeg troede kun, vi kører Rebel. Rebels. Sport. Super Row. Super Row. Super Row. Jeg er den eneste, der har et normalt Instagram-navn. Og Philip, han har det her med i dag, som vi skal prøve første gang at fokusere. Sådan. Som er for fitness, sport, work, slash study og party. Så må I selv regne ud, hvad vi bruger det til i dag. Party! Så det vi prøver her, det er Ghost Redberry. Hvis jeg kan få den op med en arm, det kan jeg. Ja, fokus. Åh, den er god. Smager godt. Nu skal vi vente lidt for at se virkningen. Hvad sker det? Alright, venner. Jeg tænkte, jeg lige vil gennemgå træningen fra i går. Og give en lille lynhurtig review på Ghost pre-workouten. Den smagte super godt og en OK effekt. Jeg bliver nogle gange, ikke ofte, men nogle gange spurgt til pre-workout og om det er noget jeg kan lide og hvilke jeg anbefaler. Og jeg har det så, jeg bruger ikke selv penge på pre-workout. Jeg drikker en kop kaffe, en energidrik eller ja, hvis for eksempel ligesom Philip, som så havde pre-workout med, jamen så drikker jeg det der. Ellers er det ikke rigtig noget, jeg bruger penge på. Men det virker okay, og jeg foretrækker mere end Monster, for at være helt ærlig. Det smager også bedre. Så, men i går startede vi ud med sumo dødløft. 6 sæt, hvor 3 af dem var en cluster, hvilket betyder, at man tager x antal reps delt op i små sæt. Så i går kørte vi 3 reps, 30 sekunders pause, 2 reps, 30 sekunders pause, 1 rep, og det er så 1 sæt. Så 6 totale gentagelser, men delt op
i små eller mindre bidder, for at kan håndtere en højere intensitet, altså en højere antal kilo på stangen, ikke? Derefter kørte vi noget back-off med sumo, dødløft. Jeg har haft lidt problemer med lænden her på det sidste, grundet en lidt uheldig, dum situation med squat for en 3 uger siden, hvor jeg fik noget ondt i lænden efter faktisk et opvarmningssæt. Det var super dumt. Men det har så gjort, at jeg ikke har fået trænet ben rigtigt den seneste tid. Så sumodødløften har de seneste uger virket en lille smule akavet, men i går, hvor den her træning er fra, der føles det endelig fint igen. Og der var ikke nogen problemer med lænden, og jeg har også squattet 2 gange den her uge. En gang tidligere, og så squattede vi også efter dødløften i dag. Så squat supersættede vi med one leg, leg curl, hvor at leg curlen var ovenpå, så det blev næsten et supersæt med cardio imellem. For jeg valgte de 2 steder, der var allerlængst fra hinanden. Så inde i Nors er der den store boks, hvor alle crossfitterne, vægtløfterne og alle de der ting. Det der nede, hvor jeg squatter og dødløfter, hvor der er masser af plads med stængerne. Og så har vi sådan en BB-afdeling ovenpå, hvor der er håndvægt, kabeltårn, leg extension og leg curl. Så jeg måtte hele vejen fra squat racken op ad trappen, hele vejen hen til den anden væg, modsat hvor trappen er, for at lave leg curls. Ikke at det gør noget, det, ja, det er meget sjovt. Jeg så en i Fitness World, lige da jeg flyttede hertil, ja det er jo så en uge siden, men han løb, vitterligt løb fra øvelserne, han supersættede. Som om at jo mere tid der var mellem, jo mindre resultater fik han ud af det. Det så helt, helt mærkeligt ud, sådan en stor pumpet type, som bare spænede fra lat pull down hen til en eller anden rygøvelse eller sådan et eller andet. Han var helt væk. Derudover så fik vi lavet noget Bulgarian split squat, og som aldrig er sjovt, men det var okay, og egentlig en rigtig, rigtig god træning, en lang træning, hvor at energien var høj, humøret var høj til at starte med, og da vi nåede til Bulgarian split squats, der var jeg helt færdig. Hvilket leder mig over i noget, jeg gerne vil snakke om, og det er den indsats, man gør per set, per rep, per træning. For nogle gange så tror jeg ikke, at folk er klar over, hvor hårdt de egentlig skal træne, og de tænker bare, at det her det er ikke hårdt, så lad os bare tage 3 øvelser bryst mere, fordi det er ikke hårdt nok. Men i stedet for altid at putte mere på dine træninger, så se på, okay, hvis jeg ikke bliver pumpet af faktisk bare 1 øvelse bryst, så gør du det nok forkert, eller så lægger du ikke nok indsats. Det kan være, at kiloerne er for lette. Det kan også være, at dit setup ikke er ordentligt, så du bruger mere skulder, triceps eller whatever, i stedet for dit bryst. Så arbejde mere på at få kvalitet i hver gentagelse og hver set, inden at du bare fyrer mere og mere på. Fordi det er klart, at nu har jeg kørt bænkpres og skråbænk. Jeg har ikke noget pump. Nu laver jeg lige nogle chest flies, fordi det virker altid for mig. Altså, der skal ikke så meget der skal ikke så meget teknik til i en chest fly for ligesom at få et pump. Så det er klart, at hvis teknikken er lort i en bænkpres, så får du ikke noget ud af det, hvor at når kravene til god teknik og et chest pump i kravene er ikke lige så store i en chest fly som i en chest press, så er det klart, at det er nemmere at få et chest pump. Så prøv at fokusere mere på kvaliteten i de øvelser, som du ved, der giver noget. For eksempel brystpresøvelser som bænkpres, skråbænk osv. For får du ikke et pump, når du laver bænkpres 3 sæt af 10 gentagelser, så gør du simpelthen et eller andet forkert. Det kan også være, at du rent faktisk bare løfter for lidt kilo. Det kan være, at teknikken den er on point, men du er for bange i gåseøjen. Der er i hvert fald et eller andet, der fraholder dig fra at stige i vægt. Så det kan også være, at du bare skal prøve at smække noget mere vægt på stangen. For at de der 10 reps, er de for nemme, jamen, så er det jo et tegn på, at du skal
enten... Du skal ligesom påføre din krop noget mere stress, og det kan du jo gøre ved at stige reps, så i stedet for at køre 10'er, så kører du 12'er, eller i stedet for at køre 3, så kører du 4 eller 5 sæt, eller den sidste, du kan køre flere kilo på stangen. Så er det selvfølgelig også noget som tempo og så videre, men reps, sæt og kilo er det, jeg vil anbefale som det første, du ligesom ændrer på. Så det var egentlig det for den her video, venner. Husk, at der er flere pladser til online coaching, så ram det første link ned i beskrivelsen nedenunder. Og som jeg også fortalte i videoen, så er jeg blevet coach ude i Norse CrossFit. Så bor du i København og har lyst til et fysisk PT-forløb, så skriv på den mail, der står her på skærmen nu. Og bare lav et emne, der hedder fysisk PT-forløb, og så skriv et eller andet sjovt. Skriv en joke. Og så ringer jeg så. Alright, tusind tak for at I så med. Husk at like den her video, subscribe til kanalen, og så ses vi bare i næste video.